Jeg gør opmærksom på, at det er absolut forbudt på noget tidspunkt at hoppe af snoren, da afhop af nogen art kan medføre en straf, og i værste tilfælde vil. Det er jo nævnlig ske. Da, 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 da. Det er jo nævnlig. Ja, right. Jeg ved ikke med dig, men jeg er i hvert fald den, der er skrevet. My! Stop! Kom tilbage med det samme! My! My! My, jeg har advaret dig! Kom her! My! Kom tilbage! Stop! Kom her! Tænker du? Hvem tager beslutningen? Hvem udsender de første signaler? Hvilken vej går stemningen? Vil det andet godt eller skidt? Vil der være tilfredshed, taknemmelighed, surhed, pinlighed eller bare kaoshed? Det er den bedste medicin. Ser jeg måske syg ud? Bortset fra, jeg er ved at brække mig. Åh, mand, kom nu. Er I godt søde? Og lad mig være i fred. I kan gøre, hvad jeg har lyst til. Men det bliver uden mig! Lad nu være med at skabe dig! Appetitten kommer jo først, mens man spiser. Jeg hører sig om efter! Der er ikke noget galt i sådan en kælderkram. Okay, det er ikke rart, men hvad så? Hvis man vil spise omelet, skal man ikke være bange for at slå ikke i stykker! Ja.